laver du? Han vasker gulv med bruser. Det er ikke noget, Du skal huske, du skal altid starte overfra og ned, så du skal starte med spejlet der. Og så tager du det der, og så tager du vasken, toilettet og slutter af med gulvet. Jamen, så der er altså om, at der ikke er nogen spand, fordi den står ligesom der. Den er væltet. Okay. Hvorfor har du de der prikker i hovedet? Blå prikker. Det er den tæppe, der er tegnet på. Altså, når sådan en tom, Johan, nu kommer så ved den. Hva? Farvel? Hvor skal... Nej, men det har du lige smidt ud, ikke? Din fucking retard, mand!